Han kommer her og skal spille Carl Nielsen, Bagateller og bagefter en Chopin-etude. Thank you.
Ja, det kan man da vist kalde en passende afrunding, det her. En passende afrunding her på finalekoncerten ved Aarhus Internationale Klaverkonkurrence for unge pianister. Den kun 11 år gamle Davit Khrikuli fra Georgien spillede her. Den første etude af Chopins etude opus 10. 100 svære klaverstykker, som den, som sagt, blot 11-årige dreng leverede, som om det var, ja, en tegning på et stykke papir. Tegnet med let hånd i alt hast. Og inden da spillede han for os Carl Nielsens humoreske bagateller. Musik, han sandsynligvis aldrig nogensinde er stødt på før.